Jamen, så nu skal I snart til at spille en pokalkamp mod Kolding IF. Kan du fortælle lidt om, hvordan I forbereder jer på sådan en teoretisk stærkere modstander? Jo, vi har brugt opstarten på at komme i god form og så videre, og så har vi en turneringskamp her i weekenden, og så tænker jeg en afsluttende træning mandag, inden vi spiller på tirsdag. Selvfølgelig så er der nogle små ting, vi skal forberede os lidt ekstra på, men ellers så bliver det nok forberedelse som hver anden kamp. Er der nogle sådan specifikke dele af spillet, som I har fokuseret meget på her i den opkommende træning? Det synes jeg ikke. Ikke noget, der sådan er lagt ekstra vægt på. Vi vil gerne være et hold, der er i boldbesiddelse, og det er ikke sikkert, at vi får lov til det, men vi har også øvet noget defensiv struktur, og måske der bliver lidt mere fokus på dødbolde lige til på tirsdag. Hvordan har intensiteten så været herude på træningsbanen? Der har været rigtig, rigtig god knald på den sidste halvanden uge. Der er et par skadede spillere, der begynder at komme lidt i omdrejninger igen, og det hjælper selvfølgelig på tempoet og intensiteten til træning, så jeg tror, der løber en masse spillere rundt, som rigtig gerne vil være i truppen til kampen på tirsdag. Nu snakker du selv om nogle spillere. Er der nogle spillere, som har skilt sig særligt ud her op til kampen? Jeg synes, der er mange, der skiller sig ud på en positiv måde, og jeg har det ikke super godt med at skulle fremhæve enkelte spillere, men altså Emil Lykke har set rigtig, rigtig skarp ud, både til træning og til kamp, og har leveret nogle rigtig, rigtig gode indsatser, men jeg synes generelt, der er gode præstationer over hele linjen. Hvis du sådan skal tage det lidt mere bredt, kan du så sætte nogle ord på selve truppen? Ja, vi er et hold, der rigtig gerne vil spille fodbold og rigtig gerne have bolden. Jeg synes, vi er teknisk stærke. Vi mangler måske noget alder, men jeg synes, vi har kvaliteterne i holdet, og så er der nogle fordele ved at have unge mennesker. De er glade for at løbe og kan løbe en hel masse, og det håber jeg virkelig kommer til at skinne igennem tirsdag. Men vi er et hold, der gerne vil have bolden og spille fodbold. Så pokalkampen her mod Kolding IF, hvad er jeres mål med den kamp? Er det at gå efter sejren, eller er det om at gå ud og levere en god præstation? Jeg tror ikke, man møder nogen fodboldspillere, som går på banen for ikke at vinde. Så selvfølgelig så spiller vi kampen for at vinde den kamp, men vi skal også være realistiske og se på, at vi spiller mod et af de bedre hold fra første division med et væsentligt større setup end vores eget. Men derfor så synes jeg stadigvæk, at vi går ud for at levere en præstation, der måske kan give os en chance for at vinde. Og så må vi se. Vi skal kunne kigge hinanden i øjnene bagefter og sige, at vi har leveret det bedste, vi kunne. Nu siger du selv, at Kolding IF de er stærkere på papiret. Hvordan har I tænkt jer at tilpasse jeres spillestil til netop det? Jeg tror, vi skal acceptere, at vi ikke kommer til at være lige så meget på bolden, som vi plejer at være. Og når vi er på bolden, får vi sandsynligvis også kortere tid på bolden. Så det kan da godt være, at vi kommer til at spille mere omstillingsfodbold, end vi ellers er vant til i vores Jyllandspulje. På den anden side set, så tror jeg også, der løber rigtig mange spillere rundt på holdet, som har været inde omkring elitemiljø i forskellige klubber, og måske ikke lige er kommet igennem det nåleøje, som det kræver for at komme helt op på senior-elite-niveau. Og jeg tror, de har noget, de rigtig gerne vil bevise over for folk, der kommer og kigger, og for Kolding, og også for sig selv, at de har sgu et niveau, der er godt nok til at være med på en ret høj hylde. Tror du det her med at være underdogs i en kamp, det giver sådan en mental fordel i kampen? Ja, man ved jo selv, når man er stor favorit, at der er et eller andet mentalt spil, hvor man har alt at tabe og intet at vinde. Og jeg synes da godt, vi måske kan vente den om på papiret og sige, at vi har ikke noget at tabe, vi har alt at vinde. Vi kan før kampen nok være tilfreds med en rigtig, rigtig god præstation og så et nederlag, men er vi helt oppe og snuse til det og har muligheden for at lave den store overraskelse, så vil det også være en flok skuffede spillere og trænere efter kampen, hvis ikke vi tager imod den chance. Men jo, jeg ser helt klart nogle fordele i at være underdog i stedet for store favoritter. Hvis vi nu skal kigge på det her med selve at spille en pokalkamp, hvad er det anderledes end at spille en pokalkamp i forhold til en turneringskamp? Pokalkampe kan være one and done, og når man som Jyllandshold træder ind i en pokalturnering, og vi har mødt et C1-hold og to C2-hold, så er det der pres for hele tiden at komme videre. Ellers så ender man med at være one and done, og så når man ikke at få de her rigtig, rigtig sjove kampe. Så det er noget, spillerne har set rigtig meget frem til. Jeg ved, der er rigtig mange, der har gjort meget for at blive skadet og kvit, og virkelig har trænet igennem her i opstarten, udelukkende med fokus på den pokalkamp, vi spillede lige efter sommerferien, og den var overstået med en sejr. Jamen så
så har der været rigtig mange, der er tændte for at spille den kamp tirsdag, og det er jeg helt sikker på, at vi får lov til at se. Nu er kampen mod Kolding jo blevet nævnt til en tv-kamp. Du har også spillet en tv-kamp, netop også her på Tilting Rema mod AC Horsens. Ja. Hvordan er det som spiller at skulle spille en tv-kamp? På forhånd så tror jeg, at der er nogen, der spekulerer i, at det er rigtig, rigtig fedt. Da jeg selv prøvede det, så synes jeg ikke inde på banen, det var noget, man lagde mærke til. Men det giver da helt sikkert inden kamp sådan en ekstra aura, at det er tv, og det er noget, folk kan sidde langt væk og se. Så jeg håber, det er sådan et ekstra spark af motivation. Men det er jo det, der pokalfodbold kan, når man når til de her runder, at så er der flere, der ser med, der er mere eksponering, og det gør i det hele taget kampene større og sjovere. Og derfor også som nogle særlige oplevelser, og noget, man husker i mange år bagefter. Så det skal spillerne huske på. Og i og med, at det er en tv-kamp, så er det også faktisk mange flere tilskuere, end jeg plejer at være herude på lægterne. Hvad betyder det som spiller? Super meget. Der findes ikke noget bedre end at spille fodbold for en hel masse mennesker. Og det er lige meget, om de hæpper på en eller hæpper på det andet hold. Det er super fedt, at der er en atmosfære omkring en kamp. Og desværre noget, vi ikke oplever så tit i vores egen række. Så det kunne da være et håb på, at der er nogen, der får øje for, at der bliver spillet god fodbold i Gulde, og der er nogen, der slår sig for logoet, og så får man lyst til at komme herud igen. Vi kan bruge alt det opbakning, der overhovedet kan trække sig ud, og der er pølser, og der er fadøl, og sandsynligvis nogle mennesker, man kender, hvis man bare har været en lille smule i fodboldmiljøet. Så jeg håber virkelig, at der kommer mange folk på lægterne, og de får sig en kæmpe oplevelse og er med til at gøre dagen og kampen endnu større og endnu mere speciel for de spillere, der skal spille derinde.